Hej, jeg hedder Anne. Og jeg hedder Louise. Og vi kommer fra Aarhus Universitets kemishow. Yes, og nu vil vi gerne lave et forsøg, hvor man kan se pH-skala. Og pH-skala, det er noget, der viser, hvor surt eller basisk noget er med farver. Og det, man kan bruge til at lave sådan en pH-skala, det er rødkål. Ja, yes. Som er vores yndlingsgrøntsag her ved kemishow. Så hvis I gerne vil følge med derhjemme og prøve det selv, så er det altså vigtigt, at I finder et rødkål. Og udover det, så skal I gerne have nogle glas. Og vi har sådan nogle her flot, det meget høje glas, men det behøver det ikke at være. Det kan sagtens være et helt almindeligt glas ud fra køkkenet af. Og alt efter, hvor mange forskellige farver I gerne vil have, så skal I så have flere glas. Vi har 5 med i dag. Yes. Og som sagt, så pH, det handler om noget syre og noget base. Så for at få lavet de her farver, så skal vi altså bruge noget syre og noget base. Og vi har taget en dansk vand med, fordi i sodavand, der er kulsyre, det er boblerne. Så har vi taget noget saltsyre med, som er en lidt stærkere syre, men der kan I også bruge citronsaft fra citroner. Det har I måske i køleskabet derhjemme. Baser, der bruger vi så soda, som er et lidt gammeldags rengøringsmiddel, men det kan købes i supermarkederne. Og som den stærke base, der har vi afløbsrens, og det har I også helt sikkert hjemme i rengøringsskuffen, og ellers så må I høre jeres forældre ad, om de ikke kan købe noget til jer. Ja, men som du også lige nævnte, så er der nogle af de her ting, som er meget sure eller meget basiske, så det er en god idé lige at have en forælder med, hvis man laver det her derhjemme. Og så er jeg klar med nogle handsker, så man er sikker på, at man ikke får det på sine hænder. Yes. Og derudover så har vi så også vores briller på, så er vi sikre på, at vi ikke får noget i øjnene. Og der kan det være, at I har nogle nytårsbriller eller noget derhjemme, I kan bruge til det. Yes. Men til at starte med, så har vi lige kogt noget vand i en ædelkæde. Så skal vi lige have hakket vores rødkål, og så putter vi det sammen med vandet ned i gryden. For så får vi trukket farven ud i saften på rødkålen. Yeah. Så Louise, hun skærer lige nogle gode stykker af det her rødkål. Ja, yeah, det starter jeg lige med her. Yes. Og der er det jo vigtigt, når man skærer det ud, at det er meget præcise tern. Så får man den bedste farve. Så tager jeg lige vandet herover. Yes. Så man får i hvert fald bare hakket lige nogle stykker, det her rødkål. Og så skal man gerne have en gryde klar. Og så skal man bare se, om man kan få sin rødkål op i gryden. Yes. Så jeg tror, det her er nok. Og så hælder vi noget vand ud over det. Godt. Og så lader vi det lige stå 30 sekunders tid til et minut. Så får vandet trukket alt farven ud af rødkålen, så vi får en god rødkålsaft. Lige præcis. Og mens vi står og venter på, at det bliver klar, så kan vi lige stille vores glas op. Yes. Så vi har som sagt taget 5 glas med, men man kan lave lige præcis det antal, som man har lyst til. Sådan der. Godt. Så vi har så fundet vores glas frem nu, og kommer så til at lave den her flotte, sådan lidt regnbueagtige farveskala med vores rødkålste. Yes. Så skal vi ikke bare komme i gang? Jo, det tænker jeg. Rødkål hedder jo rødkål, fordi det har den her røde, lilla farve. Så derfor så tænker man umiddelbart også, at saften er rød, lilla over i det violette. Men det vi ser, når vi hælder den op, det er faktisk, at den ikke er helt rød. Nej. Nice. Vil du prøve at hælde op i et glas? Det vil jeg i hvert fald. Så det vi ser, det er, at den faktisk er lidt mere blålig. Og der kan man så godt se, at måske er tyskerne regnet den ud, når de kalder det blaukraut. Altså blåt kål i stedet for rødt kål. For den har en lidt mere blålig lille farve. Men ja, nu får vi hældt det her kogende vand, vi havde med rødkål lige op i vores glas. Og så er vi egentlig klar til at lave vores forsøg. Det næste vi gør, det er, at vi tager noget helt almindeligt vand. Vi har det i sådan nogle dunke her, men I har det jo nok bare direkte fra vandhanen derhjemme. Og så fylder vi lige op. Og man kan sige, at vi har det der meget store glas, for at det bliver tydeligt for jer derhjemme. Men man burde også sagtens kunne se det. I små glas ja, derhjemme. Ja, i et mindre så, glas. Så hælder I bare lidt mindre rødkålsaften op, og så fortynder I den også bare op med noget vand, så den får den her mørkeblå farve. Yes. Yes, så bliver det måske også lidt tydeligere nu, at den faktisk er
er blå. Er den her blå farve, som vi snakkede om lige før. Yes. Og så får du den sidste. Yes. Og det vi så vil gøre nu her, det er jo så at hælde de her syre og baser op i. Og så fordi at det ændrer pH-værdien, fordi det er surt og basisk, så vil farven ændres. Ja, og så her i midten, der har vi vores reference, som er en, hvor vi ikke putter noget i, bare sådan for, at vi kan sammenligne med, hvordan det vil se ud med den, det, vi kalder neutral pH, altså hvor vi bare har fyldt helt almindeligt vand i. Yes. Så hvis vi starter med vores sodavand her, så er der jo kulsyre i, så det er en syre. Så den hælder vi i glasset her, hvor vi ikke har hældt vand i, for der er masser af vand her også. Sådan der. Yes. Så der ser vi, at vi får sådan en ret flot, sådan en lyserød farve her. Og så nu tager jeg lige et par handsker på, og det er altså også en god idé at gøre derhjemme. Så man er sikker på, at man ikke får spildt noget på sine hænder. Yes. Og det vi så havde nu, det var en forholdsvis svag syre, og så nu vil vi prøve med lidt stærkere syre. Så der bruger vi som sagt saltsyre, men ja, hvis I ikke har det, så er det helt fint at bare at tage saften fra en citron, og så prøve med det. Så jeg hælder bare lige en lille smule i her. Og så ser vi altså, at vi får en rigtig, rigtig flot rød farve. På den anden side her, der vil vi så putte noget base i, så jeg tager også lige et par handsker på. God idé. Og der er det altså, vi skal have det her soda i, som vi også nævnte i starten, som er sådan et pulver. Yes, som man bruger til rengøring. Og tager det op her, og så hælder vi også bare lidt i her. Sådan der. Yes. Og så kan man se, hvordan farven ændres, når det her soda det bliver opløst ned i det, og så får den her fine, lidt lyseblå-grønlige farve. Yes, og så er der også sådan set ikke andet tilbage, end at få fat i vores afløbsrens, som er vores stærke base. Og det er altså vigtigt, at man ikke bruger særlig meget, det behøver man slet ikke. Man skal bare lige have et lille skvæt i, så det prøver jeg her. Og så... Så den kan godt være lidt langsom om at komme farven, men hvis man lige har lidt tålmodighed, så kan man se, at den gerne skal blive sådan en rigtig flot grøn farve. Yes. Og lader man den stå rigtig længe på køkkenbordet for eksempel, så kan den næsten blive helt gul. Så lad være med at putte mere afløbsrens i. Bare have tålmodighed, og så skal farven nok vise sig. Mm. Men ja, nu har jeg i hvert fald fået lavet den her flotte skala af farver, som så netop er ud fra pH-værdi på de ting, vi har hældt i. Så nu, hvor vores rødkålindikator her har stået lidt tid, så kan vi se her, hvor vi havde afløbsrensen i, at den har fået en pæn gul farve. Ja, og så er vi sådan set færdige med vores forsøg, og vi har fået alle de her flotte farver, og vi håber, I vil prøve det derhjemme også. Ja, så I kan lave jeres egen rødkålsregnbue. Yes, god fornøjelse.